I øverste højre hjørne kan du søge på det sted, hvor du foretog din aktivitet. Zoom ind til stedet og tryk på punktmarkøren i øverste venstre hjørne. Vælg din aktivitet og angiv, hvor hyppigt du udfører den. Svar på spørgsmål om dit seneste besøg på stedet. Under det sidste faneblad kan du komme med uddybende kommentarer. Tryk gem alt. Din aktivitet er nu registreret. Du er nu klar til at kortlægge dine andre aktiviteter. Søg efter et sted og zoom ind. Hvis din aktivitet forløb sig over en længere strækning, kan du kortlægge den som en rute. Du finder rutemarkøren i øverste venstre hjørne. Ruten afsluttes ved at klikke på begyndelsesstedet eller på rutemarkøren. Angiv din aktivitet og svar på uddybende spørgsmål herom. Husk at trykke gem alt.